Altså det her, det er jo sådan lidt en mærpigestrøm at få lov at stå og mixe. Men altså, vi skal jo skabe en lipgloss til vores L-Style Awards gæster. Jeg er altså ret inspireret af, at vi skal have noget glitter. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det var et produkt, som vores gæster har lyst til at bare beholde i tasken. Yes. Men skal vi prøve, altså skal vi prøve at mixe lidt yderligere? Så nu har vi jo mixet en brow med amber med en sådan en lidt pink her. Ja, der er også rigtig meget glimmer. Men du ser, når den kommer ud til hånden, så er den faktisk ikke så rød, som den ser ud hernede. Så skal vi jo have noget i, som gør det en lille smule lysere. Ja, er det ikke det? Jo. Det er mega lækker, den der. Det er mango, den der. Det er mango.